Nå, var I der? Er der allerede været tid? Jeg hedder Arne Jensen, og jeg skal fortælle jer noget meget ufortroligt omkring rygning i Danmark. Der er meget højtal, dårlige statistikker. Vidste I godt, at i Danmark hvert år dør 14.000 danskere af lungekræft? Det er meget højtal forhold for rygning. Derudover er der fundet ryger helt ned i 13-årsalderen. Skyldes ment af mødrene, at det kan være dårlige venner. Og det er meget højtal i forhold til i 1970, hvor der næsten ingen rygere var af børn. Derudover er der over 60% af alle mændene i Danmark røg dagligt. 50% af kvinderne røg dagligt. Mange af dem har nok fået lungekræft og er nok døde i dag. Derfor har vi et fuldtidsryger med i studiet i dag, og han hedder mig. Og må han have lungekræft, eller om han får det, det ved vi ikke. Det er op til ham selv, om han gider at gøre noget ved det. Vi stiller om. Hej igen, det er Arne Jensen fra før. Vi har Mike med i studiet i dag. Han skal lige have en kop kaffe. Tak. Mike, du er hverdagsryger til dagligt. Hvad? Hvor mange år har du gjort det i? Det har jeg i 8 år. I 8 år. Hvor startede du, og hvordan? Jeg startede på efterskolen med gruppepres. Gruppepres, det vil sige, at du havde meget dårlige venner. Dårlig selvværd, dårlig selvtillid. Ja. Ja, det kan man godt sige om dig. Du har børn, har du ikke det? Jo. Hvor mange har du? 1. Og hvad er det? Det er en dreng. Okay. Hvordan har du det med at ryge foran din dreng? Skal han også gå den vej? Skal han også blive ryger? Måske dø af lungekræft? Nej, det skulle han helst ikke. Og jeg ryger ikke i nærheden af ham. Du ryger simpelthen ikke i nærheden af ham? Nej. Okay. Hvornår har du tænkt dig at stoppe, eller har du tænkt dig lige at få lungekræft, før du stopper? Forlade dit hjem, forlade dit barn. Har du ikke tænkt dig at gøre noget ved dit liv? Jo, jeg vil gerne stoppe, men jeg ved ikke hvordan. Nej. Men nu skal jeg fortælle dig, hvordan du kan stoppe. Vi har en rapport derude, som der er ved at lave en dokumentarfilm omkring rygestop. Og hvordan venner bliver til uvenner og bliver venner igen. Derefter burde du være klar til at stoppe med dit rygning. Det er en meget klar film. Bliv hængende på kanalen og se videre. Hvad fuck står du her og ryger for dit rygersvin, mand? Det er bare en smøg, mand. Har du en taske, eller hvad? Hvad? Nej! Nej! Nå, hvad så dit rygersvin? Lad du se, hvordan det går. Love is in the air, everywhere I look around. Love is in the air, every sight and every sound. And I don't know if I'm being foolish, don't know if I'm being wise, but it's something that I must believe in. And it's there when I look in your eyes. Love is Nå, hvad så dit rygersvin? Det er jo hvordan det går. Hvad så dit rygersvin? Så kan man se, hvordan det går. Hvad fuck din rygersvin, tror du ikke? Jeg filmer ikke, men jeg kan godt lige få det til. Hvad fuck er du laver? Igen, Dennis. Hurtigt! Der begynder så at regne, Dennis. Cut! Hvad fuck skal du lave dit rygersvin, mand? Bare ryger! Ja. Prøv det igen.
Op igen. Og det der, så du pænt ved siden i banen eller et eller andet. Det var en Nå, hvad gør du? Hvor er den der opgave? Hvad er det for en? Så I skal lige fortælle os, hvad det går ud for. Ja, jeg skal bare smide tøj. Fedt.